Hej alle sammen, godmorgen og hej og velkommen til bloggen. Jeg er i gang med at redigere blog, men jeg skal lige til Ribe. Klokken er lidt over 7. Jeg er lidt træt, men ja, lad os komme til Ribe og filme. Hvad siger du? Du må godt optage film så tidligt. Det er sgu da jeg, der har lagt det så tidligt. Det er overdrevet, hvor stor bil der er til det, vi har. Man tror du har lejet en for stor bil? Nej. Det er det der med, at man ved jo aldrig, hvad man skal have med hjem igen. Åh, det kan være, vi skal have nogle vikinger med. Ja, det kan være, at der flytter et eller andet vikinger. Det er rigtigt. Køber et eller andet i Ribe, nogle souvenirs. En hest? Jeg tror ikke, den står derinde. Tasken med herinde. Ja, altså, ja, vi bliver nødt til at putte et eller andet herinde her. Ja, ja, så sæt det op bag. Det skal bare ikke rystes. Jeg har også alt det her pis. Du har flere ting. Så er vi kommet til Ribe Vikingecenter. Nu skal vi have det med. Og det får vi lige spist. Så vi skal snart til at filme nu her. Og jeg kan ikke sådan rigtig filme noget, når vi filmer. Fordi jeg ligesom skal arbejde og lave lyd, men jeg ved faktisk ikke helt. Nu har vi lavet sådan en del ting hernede i Ribe her. Det er for en af mine kammerater, der har et produktionsselskab agtigt noget. Jeg har to mine kammerater, der har det, og de, så hører de mig ind som lydmand. Så ja, men jeg vil i hvert fald lige få arbejdet her. Vi er først færdige klokken 8 en gang i aften. Jeg ser lige, vi har selvfølgelig nogle pauser og sådan noget, så ser lige, om der er noget at opdatere jer med. Men ellers så skal jeg bare stå og holde en boomstang og skrue lidt op og ned på nogle lyde på nogle kanaler. Så det er det, der står på nu. Så ja, det er egentlig bare fedt herude i Ribe Vikingecenter. Hvis I kommer forbi, så slår de smut forbi hernede. Det er faktisk meget grineren. Også bare fordi det er så idyllisk. Nå ja, men jeg tror også allerede, vi har jo filmet hernede før. Jeg kan ikke huske, hvor mange sådan dækbilleder jeg lavede her, men jeg tror sgu ikke rigtig, jeg får tid. Det er kun lige i dag, vi skal være her, så tager vi hjem en gang i aften, når vi er færdige med at filme. Men ja, lad os. Nu vil jeg holde min kæft, og så vil jeg klippe til næste klip, der kommer, selvfølgelig. Nu er faktisk lidt løgn, det de sagde, for jeg kunne lige tanke om, at der går lige en time, før der kommer nogle vikinger. Så jeg kan lige nå at få redigeret vloggen, der skal op i dag. Og fordi nettet herude, det er super max. Så jeg håber lidt, at ja, jeg skal nå at redigere færdigt, i hvert fald, for den skal jeg få brugt en times tid på at uploade. Så, men jeg vil lige få redigeret. Så kommer der de vikinger, så skal vi optage. Jeg kom lige i tanke om, at nettet, eller jeg kom bare lige i tanke om, hvor dårligt nettet er her. Virkelig, virkelig ringe, og jeg kan ikke engang lave mobildeling, fordi at der er ikke noget signal herude. Høj, for satan, mand. Super, den er på 1% lige nu, og klokken den er 11:45. Nu går jeg ud og filmer, og så ser vi, når vi kommer tilbage, hvor langt den er nået. Den er på 1%, husk det, 11:45. Sådan, nu er den, der er 4 minutter til, den skal være op, og den er op. Det er noget, det skulle lige på sekundet næsten, og jeg skal tisse helt vildt, så, og jeg skulle faktisk ud og optage, vi havde lige hørt nogle af de korte pause, så kunne jeg lige tjekke det, og det virkede det hele. Jeg går ud og tisser. Jeg synes lige, I skal gå ind og tjekke footet ude, der er begyndt at daily vlog, faktisk, hvad han prøver på. Det synes jeg, det vil jeg gerne støtte op om, så jeg synes, I, der er et link dernede, så I kan gå ind og tjekke ham ud, hvis I ikke kender ham allerede. Footmaster, legenden. Nej, men jeg vil faktisk gerne filme noget, når vi var udenfor og lave nogle timelapse og sådan noget. Jeg prøvede lige hurtigt, men så begyndte det at regne. Hvad er det sådan, det begynder at regne, så er det der, så er der solskin, så begynder det at regne, så bliver det også sådan hele tiden. Og nu regner det ikke, nu kører vi. Så det, jeg kan ikke rigtig tage det med ud. Jeg vil sgu ikke risikere at smadre mit kamera nu på grund af et eller andet lortevand, der regner. Så jeg vender tilbage lige snart. Jeg skal derhen igen nu. Vi optager lige, jeg skal være derovre om 5 minutter, så jeg skal faktisk gå nu. Så vi ses lige om lidt igen. Og sådan der, nu er vi færdige. Eller, jeg er færdig med at filme, de skal lave nogle droneskud. Og så vil jeg lige hurtigt prøve at vise jer, hvor fucking mange vikinger der er til den her scene her.
Simon, du må altså ikke, den skal stå på video. Jeg har kun lige tændt den. Nå, okay, den er bare lige ændret så. Det er godt, det er. Må prøve at sætte hovedet ind foran den der? Prøv at sætte tungen på propellen. Ja. En hel dags arbejde på det lille kort. Det fylder ikke en skid. Er der bajer? Der er bajer og boller. De to bajer. Det var i dette øjeblik, han fandt ud af, at det ikke var så fedt alligevel med bollebarer. Åh, for helvede, det er varmt, mand. Jeg er lige i madpakke, der jeg smurt, så var vejen hjemmead. Den blev rigtig lækker. En rigtig lækker madpakke. Den lugte ulækkert. Den lugte faktisk rigtig ulækkert, det gjorde. Der er sådan en hul i det, lige kommet ud af. Jeg tror også, det er en rullepølsemad med kogesalat, tror jeg det hedder. Men nu skal vi til hjemmet. De er i gang med at pakke, og jeg lader som om, at jeg har travlt med et eller andet, så jeg ikke behøver at pakke det sidste, som alt det der er sådan alt det overflødige, man skal have med. Så jeg lader bare, som jeg sidder og laver alt muligt, for at de kan pakke færdigt. Men vi kører nu lige om lidt. Hold lige dem med, Harning. Jeg vil rejse ud i det blå, lede overalt. Og jeg vil fange Pokémon, men jeg har valgt. Det er min. Der er ikke nogen, altså de damer, der spiller Pokémon, har ikke tid til at blive scoret. De er travlt med at spille Pokémon. Okay, hvad med den her, prøv at høre. Hjemme med mig. Ja. Der bor en Charizard. Ja, så tænker de bare, at du selv siger, at du er en Charizard. Men hvad hvis der så ikke er en, så er det bare sådan lidt. Men så har jeg låst døren. Du kan ikke score på Pokémon Go, Simon. Hvorfor kan man ikke det? Der må da være nogle nørdede. Prøv at høre, hvis du går ned i mosen på legepladsen for at score, så ringer alle alarmklokker. Men der Hov, spiller du også Pokémon Go, hva'? Jeg har til PlayStation, vi spiller 4 gange. Men nu ser du ud at spille det, så. Så er vi tilbage ved kontoret. Jeg tænker, der skal læses af nu, ikke? Jo. Så du vælger at gøre noget skide. Hvis jeg lige går ind og tisser den næste halve time, så. Så er der i hvert fald ikke mere arbejde tilbage. Super. Så er jeg hjemme. Nu vil jeg gå ind og få pakket ud og slappe af. Og så må vi ligesom finde ud af, hvad der sker derfra. Jeg skal nok opdatere jer, når vi der falder i søvn. Sådan der. Så fik man lige spillet noget Pokémon Go herovre. Så kunne man lige nå et Pokestop, imens man lavede en syg timelapse. Ah, kunne lige se, hvor fedt det så ud. Fik bare lige lyst til at lege lidt med det, fordi der er sådan en app inde i
mobilen ind i kameraet, man kan gøre det med. Og så vil jeg bare lige prøve at tage det. Det kan godt være, det, jeg ved ikke, hvordan det ser ud. Det må vi se. Det har jeg lige set jo. Så jeg ved det ikke endnu. Ja, jeg håber, det så fedt ud. Jeg ved det ikke. Men jeg vil hoppe indenfor nu. Jeg er faktisk rimelig smadret. Og jeg har ikke rigtig fået noget at spise i dag, men ja, jeg vil hoppe ind, og så vil jeg bare slappe af, og så ses vi i morgen, vil jeg sige. Klokken den er ved at den er over 9 nu. Vi skal have en Freja i morgen. Så ja, jeg vil lige komme ordentligt tid i seng, så jeg håber, I er nødt til at se med. Og så ses vi i morgen. Hey. Åh, det er det der seje der igen. Hey.